Hej, jeg hedder Henriette, jeg er 16 år gammel, og jeg bor i Valby sammen med min storebror, og min mor, og min far og min hund. Og jeg har boet i Valby hele mit liv. Og så har jeg gået på 3 forskellige skoler. Jeg har gået på Kirsberg skole og Sønderkærskolen i Hvidovre, og så har jeg gået på efterskole. Og jeg gik på efterskole i 9. klasse på Gribskov Efterskole. En halv time væk på Hillerød, ikke det betyder noget. Og det var på en medielinje, hvor vi lærte meget om at redigere videoer og billeder. Ja. Og i min fritid der arbejder jeg i Kvickly, hvor jeg er servicemedarbejder i tørvareafdelingen. Og så bruger jeg også meget tid på mine venner og veninder og selvfølgelig min familie. Også plads til lektier og fester. Og så går jeg på Niels Brock nu, og det vil jeg gerne bruge til en videreuddannelse, hvor jeg måske tænker noget rejseliv, men jeg er stadig lidt i tvivl.